Hej og velkommen til M Gaming og velkommen til en video på kanalen. Og i dag, der er det, når videoen bliver lavet, dagen efter, at jeg har været i parken, som jeg har snakket meget om i mine seneste videoer. Fordi ja, jeg har nemlig i går været i parken den 14. oktober 2023. Jeg var inde og se Danmark-Kazakhstan. Kampen 3-1, jeg har haft det helt fint, og så tænkte jeg i dag, at så vil jeg bare lave sådan en video, hvor jeg sidder her og hyggesnakker om sådan min reaktion til, hvordan det var at være i parken, og hvordan det har været, og ja, bare, det er egentlig bare en video, hvor jeg sidder og snakker. Da jeg var henne i, hvad hedder det, parken, så ankom vi der, fik lige en kok jo, og så kom vi så ud på tribunerne. Vi sad på C, tror jeg det var, række 6, meget fine pladser. Jeg har faktisk også inde på, hvad hedder det, min kanal, så har jeg et billede op i fællesskab, om hvordan, ja, det var, hvor vi tog en billede. Jeg kan lige prøve at vise det. Så, det var ikke lige planlagt. Okay, ja, lige meget. Men I kan bare gå ind og tjekke det inde på kanalen. Så har jeg, hvad hedder det, lagt et billede op. Jeg kan lige læse højt. I går, parentes den 14. i 10. 2023, var jeg i parken i København for at se Danmark-Kazakhstan. Før kampen gættede jeg på en 3-1 sejr, og det endte kampen. Og ja, på billedet, så kan man se mig, som så sådan noget jubler. Sådan, prøv lige at kigge bagud. Og man kan nok godt se, at det er i optakten, fordi der er ikke særlig mange tilskuere, der er kommet ind. Og så i baggrunden, så er der også op på storskærmen et billede af spillerne som træner. Og Robert Skov, han klarede det vanvittigt. To basser, og i starten af kampen, så kan jeg huske, efter sådan noget 7 minutter, tror jeg det var, så var det, han havde sådan en afslutning, hvor han skød, og så råbte vi alle sammen efter skud, Hjørne! Der er Hjørne! Selvom at vi alle sammen godt vidste, at den ikke ramte, hvad hedder det, Kazakhstans målmands hånd. Og det lød så dumt, fordi målmænd, nej, hvad hedder det, dommerne, alle dommerne, de var fra England, så de forstår jo selvfølgelig ikke, hvad det var, vi råbte og skreg. Og så var det, at vi stemte den der, eller jeg stemte også på Robert Skov som man of the match, og det blev han så også. Vi var sådan noget 35.400 et eller andet tilskuere inde på stadion. Jeg tror faktisk, det var 35.442 eller 52. Jeg tror, der er noget deromkring. Men ja, og det var en mega fedt, og hvad hedder det, ja, man kom lidt sent hjem, det ved jeg godt, men det var, og jeg kan også bare huske, da vi kom derhen, så var bare sådan, åh, der er parken, og så lagde jeg sådan med det samme mærke til, at hvad hedder det, hov, der er kun 700 og et eller andet, der har subscribet til kanalen. Gå lige ned og subscribe. Og så lagde jeg også mærke til, at det op på, hvad hedder det, når man sådan uden for parken, så var der sådan en masse plakater af tidligere danske fodbold- eller landsholdslegender. Som for eksempel Ebbe Sand, Preben Elkjær, Michael Laudrup. Masser af plakater. Og så var det også, at man så, hvad hedder det, at helt oppe i toppen, lige der ved taget, så kan man se så FCK Legends, og så var der sådan en masse trøjer med en nummer, som var hangt ind i rammer. Vildt nok, de ikke faldt ned. Også heldigt, at de ikke gjorde det. Og jeg tror, der var mange, som ikke nåede at se Robert Skovs mål til 3-0 efter 47 minutter, fordi ja, altså, lige da, altså, at der blev fløjet til halvleg, så gik jeg ud, gik lige på toilet, så gik vi ind i baren, og så egentlig bare ud på stadion igen, og så startede kampen igen. Og bang! Solløbet.
Altså, han havde virkelig været god i forhold til, hvad man havde forventet over ham. Altså, da jeg hørte startopstillingen op på Sorskam, så tænkte jeg, Robert Skov, det var da godt nok mærkeligt. Og så fandt jeg ud af, Julemand, tak for det. Fordi han scorede så bare 2 mål, og det har jeg sagt mange gange, men det har i hvert fald været en sindssygt fed tur, altså. Tal jer, der ikke har været i parken. Det skal I prøve. og ja, altså, nu sidder jeg og ved den skærm her, hvor jeg optager. Skærm ved siden af, så kan jeg bare se toppen af det billede derinde på fællesskab, inde på kanalen, hvor jeg bare står med parken i baggrunden, og ja, man får bare lyst til at komme tilbage dertil. Men ja, det skal jeg nok ikke lige forløbeligt. Men ja, så hvis jeg skal ind i parken, jeg ved ikke hvordan, men prøv at komme derind. Det er i hvert fald mega fedt. Og ja, husk at subscribe, hvis du ikke har gjort det, og like også videoen, please. Og så, ja, hvis I gerne en shout-out, så hvad hedder det, skal jeg bare lige kigge op på lampen der, hvor der står A oppe i toppen. og så hvad hedder det, bare skrive en joke ned i kommentarfeltet. Og ja, ses vi bare i den næste video. Hej hej.